Ja. Eller ikke som sådan en forestilling. Jeg havde en idé om, at jeg ville være rigtig nervøs til prøven. Men jeg havde ikke nogen forestillinger om sådan senere fremtidsmuligheder ved at tage den prøve. Jeg var bare unødvendigt nervøs over for prøven. Unødvendigt. Så efter prøven, så kunne du godt se, at dine forestillinger havde været forkert, eller? Ja, men det vidste jeg også i prøvesituationen. Altså jeg vidste godt, det er fjollet, jeg er så nervøs over for prøven. Burde ikke være så nervøs over for prøven. Det var meget mere afslappet, end du havde troet, eller hvad? Nej, det var ikke så afslappet. Der var en enkelt eller 2 eksamen, eller afgangsprøve, som var, som var hyggelig nok, men resten var... Det var prøver. Ja, det var prøver. Det var ikke så fedt. Er der noget, som du godt ville sådan have vidst på forhånd omkring prøverne, inden du gik op? Sådan mest dit spændingsniveau eller sådan noget? Jeg ville godt have haft, at der var en eller anden, som havde fat i mig og sagt, hey, det betyder faktisk ikke lige så meget, som du går og tror. Fordi jeg brugte alt for meget energi på at gå op til de her prøver og læse op og sådan noget. Godt at bruge der var nogen, som de sagde. Så for eksempel, tror du, en hjemmeside vil hjælpe fremtidens afgangselever? Hvor de kunne få det, som du lige sagde, fra andre elever, som der sagde til dem, at det ikke betød så satans meget? Jeg tror, det der med at sige, at det ikke betyder noget, er faktisk ikke en hjælpende hånd. Jeg tror, at det vil gøre det værre. Eller måske ikke værre, ikke på nervøsitetsniveau, men senere hen. For jeg er rimelig glad for, at jeg egentlig er sådan stresset, og jeg egentlig... Så prøvede du, hvad det vil sige at læse op til en prøve? Ja, og det er jo sådan det første møde, man har med det. Det er afgangsprøven i klasse. Så det synes jeg er utrolig vigtigt. Jeg synes, det er en god ting, at jeg har taget med mig efterfølgende. Så jeg tror, en side vil bare, som der siger, sådan, ja, tag det roligt. Eller en side som en forklaring, hvordan andre elever har reageret på det. Så kunne du også for eksempel dele nogle af dine erfaringer. Ja. Altså det med, hvordan andre... Jo, det vil egentlig være fint. Jeg kunne egentlig godt have brugt en side, som fortalte mig, de her ting skal du gøre for, at du ikke bliver nervøs til prøven. Altså for at når du sidder over for sensor, over for lærer, så skal du, det ved jeg ikke, tage en dyb indånding. Altså sådan, at der er forskellige guides til, sådan her slapper du af i en prøvesituation. Ja, Zena, så du føler, at du har fået noget ud af dine afgangsprøver. Kan du bruge det her på din videregående uddannelse? Jeg kan bruge det sådan, at jeg har prøvet, hvordan det er at læse op. Og jeg har prøvet at være i en pressesituation. Altså i forhold til at skulle formulere sig selv. Når man sidder over for, over for en lærer, over for en censor i sådan en situation. Her til sidst, har du sådan nogle gode råd, du godt vil dele med kommende afgangselever? Læs op. Gør det. Selvom der er nogen, som siger, at du skal tage det roligt og ikke være så nervøs.